Arbejde, kom så. Arbejde, kom nu i gang. Arbejde, kom nu. Arbejde. Arbejde, Mandag morgen i den gamle manege, slår med en hammer, så er det en scene i gang. Så går rundt på noget savstol, stemmer ind klokken 6:30 pragtfuldt. Solen skinner som altid, arbejder halvtid, heltid, fuldtid, deltid, overtid. Rummer højt i mikrofonen, sover lidt i solen og viser sådan en vinter. Går på job for min lommetop. Trækker til at pakke den op. Tarmene skriger, men jeg passer dig med tidsjob. Tjekker ind, for jeg arbejder hårdt. Tjek ud fra min plads. Og du skal lige væk! Tæller op, manesien fejres. Sodavand og slik, det skal tilarbejdes. 10 minutters frokost, ikke tid til snakke om. Kom vand og en madpakke. Så i gang igen, arbejde. Arbejde. Som mand er jeg vagtmand. Tømmer skralden for en skraldespand. Passer godt på alle mand. Ser til hunden, der er rigelig med vand. Så i gang igen, arbejde. Tilsnak igen, arbejde. Kom i gang igen, arbejde. Spøgensang igen, arbejde. Hvis du har et job, altså en D-J-O-B, og du så går med aviser, eller bare sol og sne, så pump en hånd op i luften, der hvor øjet kan se, og sig 5-9 til DP. Jeg har det godt, ingen skal komme og tage mit job. Ikke byde, aldrig, prøv at snyde, farligt, det er herligt, noget særligt. Kør musikken op, det er for tidlig at stans. Ryst en rum og giv den op med dans. Det er mit job, tjene penge. Når det er træt eller ikke inden længe. Arbejd derop, tjene nogle penge. Den eneste vej herop. Slyve til som dårlig. Tager sammen, blænder sagt. Ingen tid til at gå i kvæl. Vi skal op i systemet. Op i systemet. Op. Det er mig, der er chef i den her butik. Jeg bestemmer, hvad der sælger. 1.000 metoder. Flere krammer og flere boder. Bitte små sko, dem på ruder. Ingen læring, ingen metoder. Amatører, larmer og ruder. Få snak på, nu må det så stoppe. Kom i gang igen, arbejde. Skoleret igen, arbejde. Sige mere, arbejde. Fyld igen, arbejde. Tjek ud fra min plads i et cirkeltelt. Teltet op, manesien fejres. Sodavand og slik, det er alt, der skal vejes. Frokost, ikke tid til snak. Varm kop vand og en madpakke. Så i gang igen, arbejde. Tilstand igen, arbejde. Vi siger på Sumaru. Ja, det er rigtigt. Tag fat. Ja, sådan der.